God aften. Så er jeg nået til episode 10. Langt om længe her. Men jeg tager også tænkt mig lige at læse en tegneserie op. Der er også storm på vej, og jeg skal lave aftensmad, så der er sådan hele tiden nogle ting, der gør, at jeg ikke bare ligger og ser mange timer. Fordi der er hele tiden nogle ting. Hvad er nu klokken 3, og nu skal jeg også uploade det her. Og jeg vil læse en tegneserie op med noget til episode 10 nu. Hende er den onde dame, hun har forsamlet den der robot. Jeg mangler sådan set bare episode 10. Og så skal jeg til sæson 2, det kan jeg nå senere i dag. Så der er den der store farlige storm på vej nu, Malik. Så jeg vil lige lave en lille video med det. Så vil jeg uploade det. Så vil jeg gå i gang med listen der tegneserier. Skal jeg uploade tegneserier, så tænker på, at jeg vil begynde at lave mad, så skal jeg lave den der engelske vlog. Og nu har jeg fået hækket der.